Hej alle sammen og velkommen til min kanal. Mit navn er Skolly. I denne kanal vlogger jeg og deler mange daglige oplevelser med jer. Så find Joins og Webpool frem og lad os komme i gang. Velkommen tilbage. Jeg tænkte i dag, der vil jeg kigge lidt på min YouTube sammen med jer. Sig tak for alle de mange... sig tak for alle de mange kliks og views og alle søde kommentarer og hvad jeg ellers har fået gennem tiden. Jeg vil bare lige sige tak for 764 subscribers. Det begynder også stille og roligt at blive noget. Jeg vil sige tusind tak for de 165.000 views, jeg har indtil videre på YouTube. Sådan cirka. Det er jeg virkelig glad for. Tusind tak for det. I dag der har jeg bare sådan tænkt mig at sidde og slappe lidt af og chillax og vejret er grønt og blæser en halv pelikan. Så har jeg bare tænkt mig at tage en lille tur sammen med jer rundt i mine vlogs. Det tror jeg faktisk aldrig, vi kan også gøre. Lad os kigge lidt på. Altså, den første, lad os prøve at starte med den. Hvornår er den udkommet? 13. oktober 2019. Det er ikke sådan, at jeg kan gøre i munden, ikke? Først har jeg sagt det, Jørgen, det elsker. Wow, det er lang tid siden. Jeg kan nu prænge dem, som ventede siden. De så ubehagelige. Nå, ja, det var der, hvor panserne, de altid, det var der, hvor jeg boede, hvor altid vadede de ud i panserne af. Altid Jørgen i munden. Det er så dumt svagt. Prøv lige at høre, det er så svagt. Jeg bruger sådan en lyskryds, der virkelig var trafikeret, ikke? Og er rent, at skære dogenskab og vane, så stikker jeg mund, eller en joint i munden, når jeg gik ud op for mig på anden etage. Og jeg tænder den på vej ned, fordi det kunne være lige meget i den opgang der. Og når jeg så træder ud af opgangen, så holdt panseren altid ind i de der forbandede tre veje ind i det der lyskryds. Det var så pinligt altid. Især aldrig noget, så det var nok meget godt. Altså, hvis folk tror, jeg har prinsessenykker. Så. Ja. Hvor kom vi til? Det var den der første video. Gud, det er snart 2 år siden. Og det er altså vlog nummer 1, og vi er i gang med at lave vlog nummer 2. Nej, 102. Oh my Jesus. Hvorfor jeg gik i gang med at vlogge? Wow, der var så mange grunde til, at jeg gik i gang med at vlogge. Der var lidt det her med, at jeg selv og nogle flere gerne vil lave en dokumentar og noget, men jeg føler måske at lade andre lave en dokumentar om mig, hvor jeg ikke selv får lov til at sidde og klippe og klister og gøre, hvad jeg vil, og gøre nar med mig, når jeg synes, der skal gøres nar. Eller tviste mine ord, som de ikke skal tviste sig, eller så. Det har jeg faktisk ikke ret meget lyst til. Så gør jeg det hellere selv. Og det startede egentlig måske mest af alt for at få lov til at vise, at man godt kunne være i min branche, uden at være helt brændt af. Bare sådan, næsten. Også for at vise en anden side af den her branche. Jeg ved ikke helt, hvad starten var det på, da jeg ved heller ikke helt, hvor det skal hen, men jeg ved, at det er min hobby, jeg ved, at jeg går meget op i det, og jeg ved, at jeg synes, at vlogging er skide sjov. Fuck, det er så vildt. I godt 2 år er der blevet lavet en vlog hver uge til jer. Nogle gange har det været rigtig langt foran, andre gange er som nu, der vi altså. Det er lige før det real life time. Lige før det real life. Også kun lige før. Nå, vi har en masse, vi skal kigge på, tror jeg. Altså virkelig. Virkelig mange historier, jeg ikke har lyst til at snakke om igen. Åh gud. Det er godt, jeg er særlig, da jeg kom ud. Der er altså også nogle okay sjove moment. Det er virkelig sjovt at kigge på det her, ikke også? Fordi jeg kan ikke huske, hvad der er de her vlogs. Jeg kan godt kigge på en, og så ved jeg, hvad områdets tid det cirka er foregået i.
men jeg kan huske, hvad der er i den blok kontra blokken før eller blokken efter. Fordi det er jo hele tiden mit liv, vi snakker om, det er hele tiden et eller andet. Så wow, det er virkelig sjovt at sidde og kigge og skulle prøve at vælge en at se på. For jeg kan faktisk ikke huske, hvad for en det så skulle være. Nummer 48, det er den med allerflest visninger. Den har 19.205 visninger. Det vil sige, så inden for en måned eller anden, så rammer den 20. Wow. Jeg tror ikke engang, der går så lang tid. Det gør der heller ikke. Nå. 50'erne, den var her. Den har også ganske godt. Så slik et røv. Bare op i den. Det første, den siger, det er min stemme, der så siger, for slikket røv. Og så har jeg bare et kæmpe smil på. Ej, åh, her. Ej, for slikket fast. Ej, prøv nu her. Så er det fredag morgen, dagen efter den udkommer. Jeg sidder og hygger mig. Så går jeg ind, så har en af gæsterne fra hotelopholdet kraften kommenteret. Den har vi ikke, er så okay. Den ser jeg halvår gammel og har 2600 views. Det er okay. Hvor er det godt, jeg ikke er bange for at se grimme ud. Hvad sker der for mig der? Hej alle sammen og velkommen til min kanal. Mit navn er Skolly. I denne kanal Nå ja, man skal jo lige huske på det her, jeg startede med det her under et halvt år inden corona kom. Så det er jo ikke fordi, jeg har kunne gå ud og lave super masse spændende ting i min vlogs eller noget. Det er vitterligt. Jeg har skulle kunne holde fokus på det her, og I skulle have kunne holde fokus på det her. Og det er det, vi har haft at arbejde med. Jeg synes faktisk, vi gør det okay. Altså props til, at der er så mange, der følger med nu, og tusind tak for alle de søde ord og mails og beskeder, jeg stadigvæk får. Det er fedt, at I andre også synes, det er interessant at følge med. Jeg synes, det er sjovt at sidde og lave det til jer. Nå, lige pt. Så har jeg, det er lidt over 8.000 kliks om måneden. Når jeg husker at promovere, så ligger den på en 12-13.000 nogle gange. Sådan det kan godt lige være, at jeg lige skulle tage mig sammen, men her de sidste to måneder, der har min vlog og Pornhub og alt det har lidt under, at der har været andre ting, der var vigtige. Og nu er de andre ting vigtige ordnet. Så ja, nu kan jeg langt om længe få lov til at slappe lidt af. Og begynde at promovere igen og huske at vise. Og men altså, jeg vil sige tak for, at I har fulgt med i de første 102 vlogs. Og der kommer selvfølgelig flere, vi er slet ikke færdige med. Det var så det. Håber I kunne lide min vlog. Husk at skrive en kommentar og like den her video, samt dele den med venner. Husk at subscribe og trykke på klokken, og husk alle mine sociale medier nede i beskrivelsen. Skullies out!